Velkommen i kassen med David Bjerre. Så har vi fat i actionfilmen Venom: Let There Be Carnage fra 2021. What do you want, Cletus? I mean, why am I here? Do a man who's buried alive a kindness, won't you? Get a message out to all my fans. And in return, I'll give you my life. What? Story. I heard the written word hasn't been working out so well. Piece like this and exclusive would put you back on top. Go on. People love serial killers. All my secrets laid bare, Eddie. So much carnage. Well, why me? I like you. All right, it's a deal. What's your message? Venom er tilbage, og nu skal han åbenbart slås mod Carnage. Men der er jo rent faktisk ikke noget af det her, der vil overraske den tålmodige seer, fordi plottet til den her film blev jo rent faktisk afsløret midt i credits på den første Venom fra 2018. Og ja, som vi også snakkede om i forbindelse med den film, Venom 1 var et gigantisk hit. Den har, jeg tjekkede lige nu de seneste tal, den har alt i alt indtjent $853 millioner på verdensplan. Så ja, toeren var uundgåelig, og de var forudsigende nok til at sætte den op i den første film. Så nu får vi altså den her lovede toer. Den kommer godt nok et år forsinket, takket være corona, men ja, det er vi jo efterhånden vant til nu om dagen. Så sådan er det. Lad os lige hurtigt kaste os over plottet i den her film først. Vi følger igen den kære graverjournalist Eddie Brock, der stadig er besat af en parasit for rummet, og den her parasit, der kalder sig selv Venom, og kan forvandle ham til et gigantisk monster, der bider hovedet af bad guys for et godt ord. Så det er jo altså meget fint, den situation fik vi etableret i den første film, men her er så problemet. Efter alt det, der skete i den første film, så har Venom og Eddie brug for at holde et lavt profil i øjeblikket. Så Venom kan ikke få lov til at gøre, som Venom har lyst til at gøre, nemlig bide hovedet af folk hele tiden. Og det her med at holde lav profil, det er ikke noget, der sådan, lyder så godt for den her parasit for rummet. Så, og det skaber altså lidt splid mellem det her rumvæsen og så vores helt. Samtidig i den her toer, Venom 2, så møder vi altså den psykopatiske seriemorder Cletus Cassidy, som vi igen lige så et glimt af i slutningen af første film. Og han sidder på dødsgangen, og af en eller anden grund så finder han ud af, at Eddie, som jo er journalist, er den eneste, han vil snakke med, og den eneste, han vil fortælle sin historie. Og for at springe lige til the gist of it, så undervejs takket være Venom, altså selve parasitmonstret Venom, takket være Venoms utålmodighed, så bliver Cletus inficeret med en anden parasit, Carnage. Den her kombination af den her psykopatiske seriemorder Cletus og den her anden parasit, jamen altså, det er ikke så godt, for de holder sig ikke tilbage og lader være med at lave ballade, sådan som vores ven Eddie og hans parasit gør. Så Cletus, han stikker af fra dødsgangen, og han vil ud og opsøge sit livs kærlighed, og han splitter nærmest hele byen ad undervejs. Så Eddie og Venom har ikke rigtig noget valg. De må ligesom lægge deres uenigheder på hylden, og så må de forsøge at stoppe Cletus og Carnage. Og det er sådan set det rimelig simple plot her i Venom: Let There Be Carnage. Og filmen, den er instrueret af Andy Serkis. Ja, the king of mocap, Andy Serkis. Vi kender ham jo som skuespiller og som det her geniale mocap-talent. Men han har jo rent faktisk også instrueret på film efterhånden. Han lavede 2017-filmen Breathe, og så lavede han 2018-filmen Mowgli, der gik vist nok direkte til Netflix. Var det ikke sådan, det var i forbindelse med, at Jungle Book, den blev et kæmpe hit i biografen, så solgte man Mowgli til Netflix, så vidt jeg husker, og Så han har jo ikke haft det store gennembrud som instruktør før denne her film, selvom Andy Serkis altså har lavet et par spillefilm.
Hovedrollen som Eddie Brock bliver, og Venom bliver igen spillet af Tom Hardy, og så vidt jeg kan se, har han ikke rigtig lavet andet end Capone fra 2020 ind imellem de her to film. Så, men det er jo selvfølgelig, der har jo også været noget pause i produktioner på grund af corona og alt det her løjse, så ja, det er jo ikke til at vide, hvad han har gået og lavet ellers. Plus, han er jo rent faktisk, Tom Hardy, han er jo rent faktisk både producer og har story by credit på den her film. Altså han er ikke bare sådan, har ikke bare sådan vanity executive producer credit, som mange skuespillere har. Han står decideret som producer på filmen. Og igen, han har fundet på historien også. Så det har måske givet ham nok at lave. Så er det Woody Harrelson, som dukker op som Cletus Cassidy, der så bliver til Carnage. Og ham har vi jo haft i kassen for nylig i forbindelse med Kate. Og han var altså også ganske kort med i den første Venom. Man havde allerede hyret ham dengang til den der lille cameo i end credits. Og ja, så har vi ofte haft ham i kassen før i forbindelse med The Edge of 17. Og han er med i Solo og Star Wars Story. Og han har jo lavet Zombieland imens. Så Double Tap, altså toren. Så det var meget fint. Michelle Williams, hun er igen med som Annie, der altså er Eddies ekskæreste, bliver det jo så i første film ret hurtigt. Og Michelle Williams har lige så lidt at lave i den her film, som hun havde i den første film, men af en eller anden grund, så virker det lidt mindre påfaldende i den her film. Så ja, sådan er det. Så dukker Naomi Harris op som Shriek, der er Cletus' kæreste, der også er i fængsel og har lavet slemme ting. Og Naomi Harris kender vi jo fra rollen som Moneypenny i No Time to Die. Hun lægger åbenbart stemme til en af karaktererne i Mowgli, og vi har haft hende i kassen adskillige gange før i forbindelse med Rampage og Our Kind of Traitor og sådan noget den stil der. Rent faktisk så dukker Reed Scott også op igen som Dr. Dan, der altså er Michelle Williams karakterens nye kæreste. Han er meget sjov, den der ekstra fyr, som hun nu har hooket op med. Men han får lidt mere at lave i den her film igen, så det virker faktisk meget godt. Mange har måske set Reed Scott i Veep, ellers har han lavet en masse komedieting, og jeg må indrømme, jeg kender ham ikke så godt ellers. Så har vi en ny karakter på banen. Vi har Detective Mulligan, der ligesom er den, der er sådan efterforsker nogle af de ting, der skete i forbindelse med første film, og har kontakt med den her seriemorder Cletus, og forsøger at efterforske hans ting og sådan noget, og derfor kommer han i kontakt med Eddie. Og den her Detective Mulligan bliver spillet af Stephen Graham, der er jo også har dukket op i kassen før i forbindelse med The Irishman, hvor han spillede Tony Pro, og så var han med i Greyhound, og så laver han også den ret sjove britiske komedie sci-fi serie, action serie Code 404, som lige har færdiggjort sin anden sæson, mener jeg det er. Den er ret charmerende. Derudover er der ikke en vanvittig stor rolleliste i det her vanvittigt ukomplicerede plot, som den her film det skal op med, så jamen, lad os bare kaste os over selve filmen. Han er på telefonen! Hey, Ann. Hey, Eddie, hi. Hi. Be nice to her. You sound out of breath. I'm not catching you at a bad time, am I? No, not at all. I'm just hanging around. I'm sorry I haven't returned your calls. I guess I just needed a little space after the whole alien biting a guy's head off thing, so... Ah, the good old days. Anyway, so I have some news, and I was wondering if we could meet? Yes! Yeah, sure, that would be, That would be fine, great. Okay, great. How's tomorrow night? Tomorrow night? Yeah, great. 8 o'clock? Lorraine Yang? Okay, great. Looking forward to it. Oh, yeah, okay, me too, bye. Great. It's over with the doctor! That is the voice of a woman who just got brutally dumped! Hvis vi lige alle sammen husker tilbage til december 2018 til i kassen episode nummer 483, hvor jeg anmeldte den første Venom, så kan man måske huske, at jeg ikke var skide imponeret over den første film i den her franchise. Jeg synes, Venom-karakteren var sjov, og alt med ham var basically sjov, men resten af filmen var sådan en lille smule tung i røven. Og bare lige for at være helt sikker på, hvordan det var, jeg sådan havde det med den film, så satte jeg mig ned og genså den, før jeg så toren her. Så, og jeg må indrømme, det var faktisk et meget hyggeligt gensyn, alt andet lige, fordi
jeg vidste ligesom, at når jeg satte mig ned og så den Venom, altså den oprindelige fra 2018, så skulle jeg ligesom igennem den første halvdel af filmen, og bare lige overleve den der etablering og origin-historie, og så ventede der noget sjov senere. Så jeg hyggede mig faktisk meget godt med den ved gensyn. Men der er ingen tvivl om, at den stjernen i den første film, det var den her Eddie-Venom-kombination. Og hvis bare den her anden film har indset, at det er stjernen i det her projekt, og det der fokus skal lægge, jamen så skal det nok gå alt sammen. Og heldigvis, så er det lige præcis det, som den her Venom 2-film har indset. Den ved godt, hvad det var, der virkede i den første film. Og det betyder altså, at vi får præsenteret en lean, mean historie i den her opfølgerfilm. Den er skåret ind til benet, den her historie, simpelthen. Filmen Venom 2 her spiller 84 minutter, hvis man ligesom ekskluderer end credits og den her ekstra scene, der skal være i end credits. Hvis man bare sådan fokuserer på selve historien, så er det altså 84 minutter. det er rimelig cool. Hvis man man dropper alle end credits, så kan man rent faktisk sætte sig ned og se Venom 1 og 2 på samme tid, som det vil tage at se Avengers Endgame. Sådan er det. Men fidusen er faktisk, at historien her i Venom 2, den er skåret så meget ind til benet, at der nærmest ikke er nogen historie. Vi starter med et kort flashback, hvor vi får introduceret den her skurk Cletus og hans livskærlighed. Og det er tilbage i 96, tror jeg, der foregår. Så springer vi til nutiden, og så møder vi Eddie og Venom igen, og de skændes om, hvordan de skal opføre sig, og det er altså meget fint. Og løbende så bliver vi introduceret for Cletus, der er i fængsel, og så på et tidspunkt så stikker den her skurk af fra dødsgangen, og han har altså nu sin egen parasit med sig, og finder hurtigt ud af, hvad den kan bruges til, bare roligt. Og så er det Eddie og Venom må arbejde sammen igen og konfrontere den her bad guy. Og det er vitterligt hele plottet. Altså, jeg tror næsten det her plot, det er mere banalt end den tidligere rekordholder inden for superheltegenren, som var Deadpool 1, som basically er to scener, hvis man sådan bare skærer alt fedtet væk. men under omstændigheder, det er virkelig ikke meget kød, der er på den her historie. Men så er det jo fidusen, at den her stramme, simple historie giver altså Venom 2 mulighed for at fokusere på det, der virker, nemlig Eddie og Venom. Og sammenstød mellem de her to personligheder, som de her to karakterer har, som jo lever i samme krop, om jeg så må sige. Altså det her sammenstød, det er simpelthen det, jeg leverer filmens bedste momenter. Altså deres skænderier er helt vildt sjove. Bare de her to karakterer sammen, uden noget andet, er sjovt. Altså, det er selvfølgelig Tom Hardy, der spiller karakteren, som vi ser på skærmen, så nogle gange så er der sådan noget CGI, som viser Venom, men ellers hører vi samtidig ofte bare hans stemme, Venoms stemme, der sådan snakker ind i hovedet på Tom Hardy, og så snakker han ud i den blå luft med sin almindelige stemme. Og det er ligesom om, bare de to er på, så kan filmen få hvad som helst til at fungere. En af de bedste scener er en skide scene, hvor Eddie og Venom laver morgenmad sammen, og det er helt vildt sjovt. Det er fantastisk. Jeg tror, jeg kunne se en hel film, bare hvor Eddie render rundt og snakker med Venom op i sit hoved. Og altså, de er en fantastisk duo. De er sådan en moderne Gø og Gokke, eller Felix and Oscar, eller hvad fanden man skal finde på af berømte komedieduoer. Altså, filmen har fundet ud af, at det var det, der virkede i den første film, og det er helt vildt befriende, og det er fedt, at den bare gakker ud, og så, jamen, så kører vi noget Venom action, og så skal det nok gå alt sammen. Der er ovenkøbet også en scene, hvor Venom og Eddie bliver separeret, og Venom han går alene til en udklædningsfest, sådan en skråstreg rave party, hvor han bliver centrum for festen med det bedste kostyme, fordi han jo ligner et gigantisk monster. Det er helt vildt sjovt. I'm sorry. Jeg kan bare sidde og se på den scene, eller på de scener i en uendelighed. Det er fantastisk. Og
Jeg tror ikke, at den første film som sådan havde nogen illusioner om, at den skulle holde sig inden for sådan nogle fysiske, realistiske rammer, der den præsenterede Venom. Det var i hvert fald ikke det indtryk, jeg havde den første film. Men alligevel så føles det, som om toren giver endnu mere los. Altså, den er fuldstændig ligeglad med, om det her, som Venom gør, kan lade sig gøre. Og den kører fuld ud tegneseriestil med kæmpe tentakler og nonsens ting, som Venom kan gøre. Og der er stort set ingen regler eller begrænsninger for, hvad det her monster nu kan gøre med i den her film. Og det er helt okay, for det er vanvittigt underholdende at se på. Og filmen slipper afsted med det. Det må jeg indrømme. Den slipper simpelthen afsted med det her vanvid og sådan noget. Rock and roll. Og fidusen er, at vi er simpelthen ikke mere end 66 minutter ind i den her film, før Venom, Let There Be Carnage tager fat på sin finale. Altså, vi er lidt over en time ind i den her film, før den begynder at rappe historien op. I wasn't kidding, der er ingen historie i den her film. Men den her finale, den bliver jo så rimelig dramatisk, og det involverer sådan en kæmpe kamp mellem de her to parasitter, Venom og Carnage, og det er rimelig underholdende. Til forskel fra den første film, så er det her en ret imponerende, visuelt imponerende sekvens. Problemet med finalen, den her CGI-finale, som der også var i første film, det var, at man kunne simpelthen ikke se, hvad der foregik. Det var sådan et virvar af tentakler og alt muligt andet, og sekvensen var ikke særlig interessant og virkede ikke rigtigt. Det er ikke tilfældet her. Man kan se, hvad der foregår for det første i finalen i Venom 2 her, og sekvensen er helt vildt lækkert iscenesat. Ikke mindst takket være Robert Richardson, som altså har skudt filmen. Den berømte fotograf, altså Martin Scorsese, Oliver Stone, Quentin Tarantinos fotograf, Robert Richardson. Så det er fantastisk. Altså, hele den her slutsekvens, den udspiller sig i en stor kirke, der er ved at blive restaureret, så der er altså stilaser og sådan noget ting og sager ude omkring kirken, og sådan noget. Det giver sådan en god vibe, og der kommer det her varme, orange lys ind gennem de her kæmpe kirkevinduer, og så er der det her iskold blå lys fra fuldmånen, og så det ser så lækkert ud, og det meste af den her finale udspiller sig så i selve kirkerummet, hvor alt naturligvis bliver smadret undervejs, de her to parasitter, der slås. Men senere så skal vi altså også op på kirketårnet, uden på selve kirketårnet, på de her stilaser, der er sat op, og der er lyn og ild og projektører og alt muligt andet. Jamen, det er freaking awesome, og det ser så lækkert ud. Og igen, man kan se, hvad det er, der foregår. Plus, vi har rent faktisk noget ordentligt investeret i den her kamp, grundet ting, som jeg ikke skal afsløre. Det skal man selv finde ud af, når man ser filmen. Så jeg må indrømme, det er faktisk, altså, selvom det lyder så simpelt og banalt, den her film, så er det faktisk en stærk finale, den slutter af med. Jeg må indrømme, jeg synes faktisk, Andy Serkis, han klarer sig godt igennem den her film som instruktør. Jeg er ingen tvivl om, at han naturligvis har fået god hjælp fra Robert Richardson og Tom Hardy, der synes at være investeret i den her karakter, og gerne vil gøre noget med den og få den til at fungere. Men selv med det i mente, så har Andy Serkis altså også fået skruet en god film sammen, bare som instruktør, der fungerer og er sympatisk. Og der er masser af lækre visuelle detaljer, som jeg vil give ham skylden for. Altså, der er jo gode kompositioner, og der er også nogle sjove visuelle påfund. For eksempel på et tidspunkt, så er der en baggrundshistorie for Cletus, som vi hører ham fortælle om, og så bliver det en animeret baggrundshistorie, der bliver projekteret sådan bag karaktererne på sådan en fed måde. Det går jeg ud fra, også er noget, som Andy Serkis har fundet på, eller det vil jeg give ham skylden for i hvert fald. Det er vildt lækkert, og der er masser af visuelle lir i filmen, og så er fidusen jo i bund og grund, når man sådan ligesom kigger væk fra alt det der nonsens, så er det her bare en bodyfilm. Og på det punkt, der synes jeg altså, at den virker, som den skal, fordi de er virkelig et charmerende team, de her Eddie og Venom-karakterer. Det må jeg sgu indrømme. Og nu skal det ikke forstås sådan, at Venom, Let There Be Carnage er et mesterværk. Altså, det er det ikke. Det synes jeg heller ikke, jeg har påstået her. Altså, det er en simpel, hurtig, lille, ukompliceret og uforpligtende film.
Vi slipper for den her klodset, kedelige origin-historie, som Edan havde, der var sådan en klods om benet, og vi slipper for at se vores helt Eddie, som var en ubetænksom nar første halvdel af den første film. Vi slipper for den vibe, han er bare en awesome karakter i den her film, og det bedste af det hele, det er også det her med, at Venom ligesom foregår isoleret fra resten af Marvel-universet, så man behøver ikke at se de 214 foregående superheltefilm for at kunne følge med i plottet til den her film. Det er noget, jeg virkelig værdsætter. Men til sidst, så kan Venom Let There Be Carnage altså ikke dyse alligevel, fordi den skal selvfølgelig sætte op til en træer. Og uden at sige for meget, så begynder det altså at se ud som om, den sådan gør antaster til at sauce sig ind i det her Marvel Cinematic Universe, den her franchise, Venom franchise, som den ellers har undgået indtil videre. Det er en lille smule synd. Jeg havde hellere set, at Venom holdt sig fri fra Marvels middelmådige multiverse. Men so be it. Der er nok ikke nogen vej udenom. Så det kan godt være, at det her det bliver den sidste quote-unquote gode Venom-film. Man kan jo selvfølgelig også håbe, at hvis Venom bliver blandet ind i Marvel-universet, så får den inficeret det her univers med noget kvalitet. Det kan vi jo håbe på. Lad os håbe på, at det er det, der sker. Lad os håbe på, at Marvel tager ved lære af denne her films lektioner. For at lave en god Marvel-film, så gælder det bare om, at der skal være en helt, der redder verden og redder pigen, og så skal der være en scene, hvor der bliver bidt hovederne af så mange skurke som muligt. Og så skal man helst gøre det hele på under 90 minutter. Så har man leveret en god, moderne superheltefilm. Venom Let There Be Carnage kan købes på VOD i USA. Den kommer i midten af december 2021 på fysiske skiver og i starten af 2022 på europæiske skiver. Gå ind på ikassenshow.dk for at se videre fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerg. Spirit. I mean us. We are going to die.